Norskov er en by på vej frem. Det skal stofferne ikke have lov til at ødelægge. Som nok ved, så har vi fået en ny mand på stationen. Tom Noack, gammel norskover. Hvordan går det med din søster? Har hun det godt? Ja, ja. Hun er ude af alt det lort der. Ja, jeg har fået en søn. Oliver. Ja, jeg ved. Spiller hockey ligesom dig. Oliver er blevet sammen med om kokain. Hvis det er dit dope, så er du kraftedeme for dope. Du er ikke ked af, at du er kommet hjem, vel Tom? Norskov. Premiere mandag den 21. september.